bare være lidt. Det er for hurtigt at blive der andet blå på. Det bliver i, tror jeg. Tror I, det skal mere i? Nej, jeg vil sgu lidt i. Okay, så skal vi bare sætte det der låg på. Ja, ja. Rolig nu. Bare alle mine pisserej. Det er så hårdt, ikke? Det skal Jeg skal lige have pipetten til at ligge ordentligt. Skal vi ikke have tape rundt om? Nej, det glemmer vi lige. Wow, det ligger så sådan. Det slår nu af. Der er ikke sket noget nu. Hvorfor brænder det? Jeg ved ikke. Det er meget sikkert. Fuck, jeg er sulten. Jeg føler ikke rigtig, der sker.